Når man er i aldersgruppen 7-10 år, har balletskolen 4 forskellige niveauer. Helt fra begynder til meget øvede elever, som har gået til ballet i mange år. Fra man er 7 år, bygges balletteamet op med en stangskole, efterfulgt af øvelser og spring, der bevæger sig gennem rummet, ligesom voksne balletdansere gør. De 7-10-årige elever arbejder på udfordringer med piruetter og mere komplekse trinkombinationer. Vi har fokus på, at balletteamet skal være sjov og lærerig. Når eleverne er mellem 7 og 10 år gamle, så opbygger vi deres balletklasser, ligesom voksne balletdansere har deres timer, hvor man starter med en stangskole, og så derefter går ud på gulvet og laver kombinationer. Og der udfordrer vi dem så lidt med piruetterne og med spring og i det hele taget lidt sværere og lidt længere kombinationer. Og så gør vi også en del ud af at indføre dem i den kunstneriske side af balletten, hvor de skal fortælle historier gennem deres dans.